navn er Ilse Jacobsen, og jeg sidder her i mit kurbad i Hornbæk, hvor jeg vil fortælle jer lidt om min nye produktserie, jeg har lavet i forbindelse med mit spa. I forbindelse med, at jeg fandt ud af, at jeg skulle lave det her spa, så tænkte jeg, det var meget nærliggende, at jeg også kunne lave min egen produktserie. Og folk blev så glade for den og spurgte, hvorfor at man ikke kunne distribuere den eller købe den andre steder også. Det var egentlig ikke tænkt i starten, men jeg blev da også glad, og så tænkte jeg, jamen, det vil vi da gerne prøve. Produktserien indeholder 14 forskellige produkter, og der er man altså dækket ind, så vi har både til håret, vi har noget til ansigtet, vi har noget til full body krop, og vi har noget til fødderne. Hele produktserien bliver også brugt i huset her på mit spa, KURBADET i Hornbæk, af alle behandlere, som er her i huset. Duftene er virkelig, virkelig, virkelig velovervejet i mine ting. Da jeg godt kan lide, det dufter meget frisk, og ikke til noget, der er kvalm, men det der friske i det, og det der friske fornemmelse, man får, når man træder ind i et spa, det er lige præcis det, som jeg synes er lykkedes mig at få ind i mine produkter, og når man så har det hjemme i sit eget badeværelse, så er det bare den samme oplevelse, man får. Min produktserie har jeg lavet og produceret i Danmark, og det er jeg rigtig stolt af, og har fundet en samarbejdspartner, som er utrolig professionel på det punkt, og meget kritisk over for, hvad der er i cremerne, og det er jeg også. Så i samarbejde med dem har vi fået lavet et fantastisk godt produkt, som jeg er rigtig stolt af. Hele min produktserie er bygget også omkring havtårn, og jeg er jo så heldig, så lige ude foran min dør, hvor jeg bor her i Hornbæk, har vi havtårn. Havtårn er jo et fantastisk lille bær, der ikke er større end sådan som en ært, men som har det samme vitaminindhold som en appelsin. Og det har vi brugt i hele produktlinjen. Jeg er ualmindelig stolt over, at vi også vandt Danish Beauty Award 2014 som årets brand, så hurtigt efter vores produktserie var kommet ud. Helt, helt utroligt. Fantastisk. Jeg håber, I vil tage rigtig godt imod det, for det er et dejligt produkt, vi har lavet.